Nå, er det nu dig igen i aften? Jamen, det er det. Jamen, lad os komme sted. Har du prøvet at køre VSTR'en før? Det tror jeg ikke, nej. Rebla? Den har jeg heller ikke prøvet. Og alle de der raketter der. Jeg har prøvet en helt standard, så fandt jeg den ned. Jeg kan ikke huske. Argento? Ja, præcis. Hop du bare ind. Det er jo sådan en rigtig fartsynder, det her. Fuldstændig. 77 plus 1, vi har en aktiv eftersættelse på en sort SUV i vestgående retning. Du fortsætter bare lige ud, der er lige en eftersættelse foran nu. Pas på her. 77 plus 1, vi tilgående igen. Den sorte SUV slap fra os. Slut. Åh, oh, satan. Var det en sort eller blå SUV? Blå SUV. Sort SUV, undskyld. Der holder en sort SUV lige inde på tanken. Den lige kørte ind bag. Ja, det kan jeg godt se. Bare lige 57 til 77. Vi har indsigt på en sort SUV herovre ved... Ja, på vores lokation. Vil du stadigvæk have fat i den skift? 77% den er positiv. Vi responderer med det samme. Det er modtaget. Vi kører lige nu på Olympic Freeway. Jeg tænker bare, at vi lader dem tage føringen her. Ja. Vi giver lidt plads til dem. Og 56 til 28, du er stadigvæk i eftersættelsen. Ja, det er klart. Du er stadig i eftersættelsen. Der kan jeg se, at min kollega er i gang. Er I okay derinde? Ja, fint nok. Har I ondt i nakkerne, nogen af jer? Nej, så slipper okay. Det heller ikke. For godt. Bare lige for en sikkerheds skyld, så sørg for at holde hovedet stille, ikke? Jeg prøver lige at se, om jeg kan få den der lastbil til ikke at køre sådan ned. Vil du køre udenom, kammerat? I kan vel ikke lige komme ud af... Den sorte Reinhardt, om der lå noget våben i. Ja, udenom, det er den vej rundt. Det var godt, stille og roligt. Vi må vel for helvede gang køre, når I hverken er tilbageholdt. Ja, sig den sidste gang. Er vi tilbageholdt? Er vi sigtet? Ja. Nå, men det er før. Klokken er 20.00, og I er... Og nu er vi sigtet. Okay, okay. Ja, okay. Ja, flot for politiet. Flot politiarbejde. Jeg håber lige med at have en gang. Ja. Flyt dig nu. Jeg synes, jeg er vel ikke. Ah. Han er også uheldigt. Hvad sker der her? Hvor kørte de hen? Venstre, tror jeg. Ja. Eller før venstre. Før venstre. Jeg tror ikke, de er kørt op byen her. Hvor fanden kunne de? Og det måske, jeg aner, der lige snart vi er på... De er sikkert kørt på motorvejen, og så bare prøve at komme væk. Måske. Det er sgu lidt svært. Men jeg er stadig lidt nervøs. Der var en bil med fuldmaskerede mænd derovre. Jeg er lidt nervøs for vores kollega. Jeg så det godt. Hvad er det, vi har med bag? Det er 21. Ej, 21? Det er 21. Hyggeligt at møde. Nej, jo tak. Velkommen til korpset. Jo tak. Oi. Oi. Hey. Jeg tror, det er der, hvor... Ja, hvis I følger med i den eftersættelse, der er min kollega. Ja, den er modtaget. Jamen, min køremarker. Ah, hold godt fast. Airbaggen virker nemlig ikke. Nå, jamen, det er i orden. Den er blevet brugt én gang. Jeg siger. Ej, de der, de skal seriøst. Jeg ligger bare og prøver at komme i vejen. Så rykker I jer. Ja. Oh, nej. Jeg vil bare vide det. Ja, ja. Ellers åbner jeg kræfter med døren. Du skal bare få hjælpen. Pas på, den er let, den bil her, 67. Ja! Ja, det fandt jeg ud af. Ham der var ikke god til at dreje af. Kørte op ved venstre. Ja, jeg prøver at fortsætte lige ud, fordi så kommer han ud ved vejen. Ja, lige præcis. Ja, det er sindssygt, den flyver hurtigt rundt. Den er de to på MC der. Jeg kan slet ikke nå at styre den, når den flyver så hurtigt rundt, mand. Men vi skal nok være opmærksom på, at ham her, der... Den er lavet til, at jeg kan skubbe til den. Men der er sat sig ind i bilen. Ham i den røde trøje har en pistol på, så noget lignende. Ja, det er godt at vide, faktisk. Vender rundt her. Ja. Godt set. Høj. Skal vi efter ham med det røde der? Jeg hopper ud. Nej, ikke efter ham. Bare tag ham den blå. Bare tag ham den blå. Fortsæt på ham. Var det ikke ham med det røde, du sagde, der havde våben? Jo, men så fanger vi en af dem bare. Ja, det var fint. Jeg tror også, der holdt en stor SUV dernede til at tage imod den. Jeg synes, jeg så det. Og en til min melding. Der er en, kører en rød Shafter-lignende ved det røde parkeringshus. Vil lige prøve at køre derover og tjekke. En til skift. Udvinding. 04-08. Yes. Kan vi tale om det her? Det er lidt svært, når I kører. Vi står ikke lige efter sættelsen, men hvis vi bare mødes noget på MRPD. Kan vi tale om det? Vi skal ud af køretøjer. Yes. Kan vi tale om det? Det er køretøjer. Hvor fuck er det? Ja, super. 56 til 28. Hvor befinder du dig, skib? Motorvejen mod Sandy. Yes, vi kører ned mod byen igen omkring vandværket. Er du sindssyg? Den var modig, den der. Han kørte da ikke ud i ham. Ja. Nej, men jeg tror, han kørte ham for at få ham til at bremse. Eller om han så bagefter prøvede at stoppe ham fysisk, det ved jeg ikke. Det er så en hund, men okay. En dame. Selvfølgelig. Men det kunne I ikke vide. Nej, men prøv at høre. Ja, det er jo svært for helvede. Men hvis man ikke identificerer sig selv som en skraldespand, hvad skal man så kalde den? Altså, jeg kan ikke finde ud af det. Det er 2023, ikke? Ja, det er det, jeg mener. Hold da op. Når livet... Videre, for helvede. Jamen, jeg tror, han lå der om hovedet. Ja, kør til vent. Nej, jeg kører lige ud.
Pas på. Oj. Kør til venstre her. Den skulle vi altså ikke være med på. Nej. Er I okay? Det er I. Jo. Det var godt konstateret, at de var okay. Der skal ikke mere til. Venstre her. Parkeringshuset. Dem vi er rundt om. Ja, det er nok nemmere her, ja. De er op på motorvejen. De er op på motorvejen. Den når vi ikke. Hvor kan de komme derop? De løber. Det, hvordan kommer vi derop hurtigst muligt? Rundt her. Ja, højre her. Til højre. Og højre igen. Vi kan godt melde, vi er derop. Jeg tror, de er væk. Og 1 til plus 2, vi er ved motorvejen. Og det er bare fortsat. Vil du ned til din Jeg ved ikke, hvor campinggang er han. Holder der nu. Tak. Ja, jeg mindre problem. Selv tak. Hey, din snørbånd er gået op. Nu hvor jeg har din opmærksomhed, kunne du så ikke tænke dig at møde ham tossen fra videoen her? Hvis du er klar, ja, bør du helt klart overveje at tage med til Gamebox den 26. til 28. maj 2023 i Messecenter Herning. Til Gamebox kan du møde alt fra kendte streamere og youtubere til professionelle e-sportspillere. Og så er der selvfølgelig også en kæmpe LAN-del, som er mega hyggelig. Hvis det lyder super interessant, så er der link i kommentarerne, eller også så kan I gå ind på hjemmesiden, som er her på skærmen. Jeg håber, vi ses til Gamebox 2023. Der er skud. 67 plus 2 responderer på seneste skudopkald. 08 plus 2. Så I det der køretøj, der lige kom blæsen der, ikke også? Ja. Bare fortsæt der nu. Så trækker I bare pistoler, når vi kommer frem. Yes. Hold her. Lad os lige kramme væggen her. Hold din højre. Der er en bil her. Der kommer en lille bil. Vi har en lille kopier, der kører lidt længere frem. Kører ud af området. Jeg ved ikke, er det Romeo, skal I have noget det der, er det, eller skal vi bare selv lukke på det? Det ved jeg ikke, det er ikke. Ej, hvad for noget? Skal I have det på to, eller skal vi selv lukke på? Nej, det skal I bare op og indskrive til Krim, hvis der. Jeg synes, at vi hvem har patronen? Det har jeg. Det er i orden. Jamen, så lad os komme tilbage for skade. Hvor kan den der kat ned? Nå. Hvor fanden ser du en kat? Venstre. Den er lige løbet om bag en blå container. Ja. Bagved os. Åh. Herovre. Ja, den er lige løbet rundt om hjørnet. Et eller andet sted her. Der er den. Oh, kom lige der. Det er den lille kattekilling. Nej, hvor var den fød? Den havde fine poter, men nu er de blevet røde. Du sagde, du ikke havde brugt din tjenestepistol. Watch me! Ej, okay. Jeg skulle lige se, om bare give den ind med din tjenestepistol, hvis det ikke går op. Altså, jeg vil sige, det første er løbet ind under bilen selv, men jeg vil da godt ikke nu, at vi har kørt lidt længere fremad for at være sikker. Ligesom hvis du rammer sådan nogle handicappede børn, du bliver bare nødt til at skynde dig og gøre det færdigt, inden der er nogen, der ser noget. Hvornår? God aften her. God aften. Hold. Ikke køre ind. Og det er en melding til dem, der tager i det fire med Svend, der han efter nu skift. Ikke køre ind. Nej, jeg vil bare lige køre ind til siden. Hej. 57 med en melding fra vores lokationer, og der kommer ekstremt mange køretøjer ud op også nu. Skift. Vi prøver at følge efter og se, hvor de kører hen. Jeg modtager 57, du sætter bare efter. Vi er også her. Det er jeg modtaget. Vi sætter efter dem. Bare fuld udrykning på. Ja, jeg tager bare ikke, hvis de lige ved, at vi følger efter dem. Fordi så bliver de sgu nok nogle aggressive fuckers. Vi kører noget på Baytree Canyon Road. Vi snakker 5-6 køretøjer. Nogle drejer i venstre, andre drejer i højre. Du holder bare på nogen. Og du en af dem, har der indtil 80. Der var en lige her. Hvor fuck blev den af? Der. Der kom en. Og en mere der nu. Det er bare efter dem. Ja. Du kan godt klare lige om lidt, så er der nogen, der holder ind til siden, og så bliver vi klar til, ikke? Det er fint. Øj, hvad fuck? Shit da. Han har da væsket en god benzin. Ja, det er klart. Kom. Hej, bro. Hej, hej. Han kørte op. Det nåede jeg ikke. Ja, det er fint. Du kører bare op her. De
drejer fra. Drejer fra ind imod byen. Nej, de kommer ned her. Åh, oh, det bliver skudt op. Og vi kommer ind på motorvejen sammen med jer. Væk, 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 bak, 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 bak. Er de på tilkørslerne? Fuck, men jeg troede, det var vores. Skuk dig. Bare hold her, du skal ikke køre op. Ikke køre op. Nej, men jeg vil bare herover i dækning. Jeg kører ikke op. Hvis nogen er i tvivl, så de vil antenne lige til højre for afkørslen til sig ind i Romeo 0 skift. En ramt. Kom i dækning, du står åben. Man er du stadig inde at køre med at skifte? Den er brugt til skift. 0805, har du iPack? 0805 skift. 25-0, kom tilbage, jeg har. Men der er været minimum to mennesker derinde. Er du okay? Jeg har det ikke så godt. Er du ramt? Og det er ikke fast til har du noget forbindelse eller noget på arbejde? Det kan jeg, ja. Kan du gå ned efter vores vogn? Og så dem, der lever ved sagen, der kører, så du lige sikret hele området. Du har 60 nogen, der har noget bandage eller lignende. Jeg har det ikke så godt. Jeg har to hernede. Er der en, der kommer ned og hjælpe? Hvem har vi her? Gæt hvem? Nej, er det dig, min marker? Ja. Er det vores strider, der holder her? Ja. Okay. Jeg nåede lige ud, og så... Ja. Og